Biologi med Ellen. Morgen med dig, Lina. Det var dejligt, I fik så gode karakterer til biologiprøve. Men undskyld, at først kommer nu, men det er altså rigtig langt ned fra lærerværelse her. Nej, hvor er det langt til panik her. Undskyldning jo. Har den gang til gerne marsen, ikke? Nej, det er bare en af, for jeg er det mine intelligente klasse, men vi gerne have forklaret. Det er noget inde i vejen, der kommer lydbølge ind, og så bliver det til nerveimpulsen, som kommer ind i hjernen, og så åbner det som lyd. Det minder mig på resten dengang min far, han var dreng, ikke? Hans mor, hun pudsede hans ører som møg, så han næsten ikke kunne høre noget. Susie, ved du noget om det? Nej. I du lige spørge din far, han der læge? Kan vi ikke få lidt først i dag, eller? Det er skidt da. De er klar nok til eksamen. Det er godt. Tak. Ja. Og et væk. Matematik til Lisbeth og til Lotte. Hej alle sammen! Hej til Lotte! Jeg ved godt det. Jeg har gået sammen lige på dit skyld. Nå, vi tager til 103. Kan I lige finde jer som musikbøge? Ej, der fylder om en kopiakke. Jeg fylder med huset. Jeg kan ikke lade at rende lige ved hente det. Ja, men så tager vi lige nogle ligninger, så er det nogle trekanter. Nå, men det er rigtig klart. Det er forkert. Nej. Jo. Nej, det er det i hvert fald Jo. ikke. Nej, det er bare det med kigge på det. Nej. Iman. Nej. Iman. Ved I hvad? Den modcykel til det jo, den er faktisk min. Den skal jeg altså lige se af hende. Hvor skal I holde her? Ja, Simon. Jeg vil finde min kopiakke, så jeg kommer min elskede pizza med. Nå, er I klar? Vi ser om 3. 1, 2, 3. Vi starter bare helt forfra i forhold. Engelsk med Elisa. Tobias, stopper du lige sammen? Ej, kan lige få de bukser, ikke falder ned. Og de bryster der, kan du lige trække blusen op? I er det godt nok så skrækkeligt tykker, vi har. Nu er jeg. Nå, hvem har ikke afleveret? Kenneth, Janila, Thomas? Ja. Hvor må jeg fylde det? Ja, det er i hvert fald ikke nok, og du laver det om til i morgen. Kenneth? Janila, er det i dag eller i morgen? Jeg har altså ikke tid. Det er nogen, der har født, så... Er det i dag eller i morgen? Du kan 2 eller 3. Godt. Ja, man kan jo godt se, hvem det er, for der er noget, hvem det var, jeg har spillet af tid. Undskyld, er I ikke finde min nøgle, og han er så lang tid? Godt, jeg har. Det var pinligt. Ja. Hvem tager bøjningen? En bolle? Det gør du, Bettina. Kom. Så godt. A. Bon. Hvor. Bon. Everybody.
Bolle. Nej, det er forkert, siger jeg. Ja, men der er forskel på en bolle og at bolle. Ja. Ej, jeg er syg, det går ikke. Nå ja, jeg ser ud, som jeg gør. Hun er troligt smuk, Elisa. Hej!